Spejderstudiet. I dag skal vi have om batterier. Vi stiller nu op til Silja, som har besøg i dag. Ej, det er jo spændende. Jeg gør det. Ja, vi må hellere drikke noget af vores koffeinfri kaffe. Hej Lars, og velkommen til Spejderstudiet. Hej. Du er jo kirketjener. Hvad laver man egentlig som kirketjener? Som kirketjener så sørger vi for, at udsendelsen fungerer, som vi programmerne omkring. Sørger blandt andet for, at der er skiftet batterier på mikrofonerne, og vi sørger for, at kirkeklokkerne ringer. Derudover så sørger vi for, at kirken er gjort ren, og at der er fældet træer og slå græs som de praktiske opgaver. Vi står også for affaldssortering og håndtering af affald i kirken. Ude på dit arbejde, eller hen i kirken, ved du så, om I har styr på, hvordan man skal sortere batterierne rigtigt, og ved I, hvad det er, der er farligt ved batterier? Ja, det ved jeg, og vi har styr på, hvordan man skal sortere batterier. Vi har netop meldt os til Amagerforbrændingens batteriindsamling, ligesom jeg ved, at I også har i Vesterbro. Og der sorterer vi alle batterierne fra, så de kommer det rigtige sted hen. Og det gør vi, fordi at hvis batterierne ender i affaldet eller ude i naturen, så forurener det. Hvis det ender ude i naturen, så går det ned i vores grundvand og ødelægger for det første jorden og også det drikkevand, vi har. Og hvis det ender i skraldespanden, så går det ud på forbrændingen i en dag. Og så kommer den giftige røg på de tungmetaller i batterierne til at stige op gennem skorstenen, og skorstenen kan ikke sortere fra, så det ryger ud i naturen og ender så med at regne ned over os og forgifte vores grundvand og så det, vi kan syre. Og vi siger tak til dig, Lars, og farvel. Og nu skal vi så sige velkommen til vores nye gæster, som er Vesterbro-spejder. Og inden vi går rigtig i gang med interviewet, så vil jeg gerne lige vide, hvad I hedder. Jeg hedder så Anna. Jeg hedder Mira. Jeg hedder Benedikte. Jeg hedder Ida. Og da I var med i det der batteriindsamlingskampagne, lærte I noget, som I ikke vidste i forvejen? Ikke rigtigt, men det var meget spændende. Vi fik stillet nogle spørgsmål, vi ikke rigtig kendte noget til. Og vi fik også selv lært noget. Ja. Jeg hører, at man kunne deltage i en konkurrence om at vinde en iPhone 5. Hvad var det for noget, Anna? Jamen, altså man kunne skrive, eller man kunne svare på nogle spørgsmål om batterier her. Så skulle man skrive sin telefonnummer og sit navn og sin e-mailadresse. Så skulle man lægge det i sådan en kasse. Og så var man Og jeg kan se, at I har taget noget med i studiet, og 2 af dem ser lækre ud, men så er der nogle af dem, der ikke ser så forfærdeligt ud. Hvad er det for noget, I har med? Det er om, hvordan der kommer til at se ud i naturen, hvis du bare går og smider dit affald og dine batterier. Ja, vi har så puttet nogle batterier i og sprællet dem op. For at det gik lidt hurtigere. Hvad er det, der er inde i? Det er sådan giftstoffer, som ødelægger naturen, hvis de spreder sig. Så det vil sige, hvis man smider batterier i naturen, så kommer det altså til at se sådan her ud? Ja, 3-4 uger. Og det herovre, det er jo helt almindelig frisk kaffe, ikke? Jo. Og det smager i hvert fald bedre end det der. Ja. De Spejderne er klar. Og vi siger tak til jer, og nu stiller vi op til vores søde værter igen. Tak, Silla. Det var meget lærerigt. Og Ida, hvad har du så lært dig? Jeg har lært om kirketjenere. Hvad har vi lært om? Vi har også lært om batterier, ikke? Jo. Hej Silla. Hej. Tak for interviewet. Tusind tak. Hvad har vi lært os der? Altså, jeg snakkede jo med Lars om det at være kirketjener, og de sorterede batterier ordentligt på deres arbejde. Og det gjorde de. Så det var godt. Det var også nogle seje spejdere, det var besøg af. Ja, de var oppe og være klar for os, så det var meget fedt. Ja, det så vi da. Har du mere at sige, eller skal vi? Jeg har faktisk en ting, som jeg gerne vil sige. De her fantastiske værter har arbejdet rigtig hårdt for at kunne være med her i dag. De har haft rigtig mange planer, de har haft rigtig meget, de skulle. Men de valgte at være her hos os i aften.
Så giv dem en stor hånd.